Og det her, det er en tutorial igen, hvor jeg viser, hvordan man laver en elevator her i Minecraft. Der er to elevatorer, så den ene, den kan køre op, og den anden kan køre ned. Det ville være lidt bedre, hvis de begge to kan køre op og ned. Men jeg vil vise den ene i dag, og så en anden gang. Ja, den anden en anden gang. Så går vi herind. Og det er to piston elevator. Og man skal være ret god med redstone for at kunne lave det her. Fordi det er ikke altid, at det lige fungerer. Så. Og der skal bruges ret meget redstone her. Som I nok kan se. Og piston sådan noget. Så har jeg vist dem. Nu vil jeg gerne begynde med at bygge den, der kører op. Så næste gang, der viser den, der kører ned. Så vi starter bare med at bygge den herovre. Så skal vi sgu lige have en pickaxe. Her. Så tager vi lige piston. Redstone. Så skal vi sgu da have sådan en der. Der. Sådan der. Så kan man godt se. Den går bare op. Ned. Og ned. Så skal vi så have en til siden her. Fordi så kan den komme til siden. Og så op og til siden og op og til siden. Så tager vi den her. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Sætter den der. Tag redstone. Over til. Even. Så tager vi den helt op. Så putter den gerne ikke. Sådan der. Sådan der. Så skal vi også have en piston her. Okay, så kommer det sådan over til den der, og så kører den op, kommer den ind til siden og kører op og til siden, og så kan det bare blive. Så tager vi en til den der. Jeg har stadig ikke huske. Og så herover. Så tager vi en til den her. Sætter det. Så tager vi den op. Sådan der. Sådan, så går den sådan. Så sætter vi sådan der. Og der. Så kan vi lige så godt. Gør sådan der. Sætte der. Gør den op. Og til siden her. Sådan der. Og så var det den her. Så sådan der. Og så to der. En der. En der. Og en der. Det var vist den her. Jo, det var det. Og derovre. Se om det virker. Sådan. Sådan der. Sådan, og hele vejen om. Og så tager vi den. Og så har jeg klikket på den, indtil den er fyldt op. Og så burde det se sådan her ud. Og
så skal vi, hvis den ikke virker, så er det fordi, at du skal lave sådan et hus. Fordi så kan det være, at du ryger ind i væggen eller sådan et eller andet, så den ikke sådan rigtig fungerer. Det er nogle gange lidt sådan med pistons og elevator, at det er lidt sådan fejler, og så bliver man nødt til at lave et par ændringer og sådan noget. Sådan der. Så skal jeg den der. Så har vi her. Den var... Ja. Nej, den var der. Sådan der. Og sådan der. Sådan der. Så tager vi en af dem der, en af dem der. En til dem der, og en af dem der igen her. Og så redstone til hinanden igen og igen, så de bliver sådan lidt, så de møder hinanden, og så fylder vi med det der. Sådan der. Så skal vi slå for dem. Det er lige sådan, når man skal. Hvad sker der da? Nå, okay. Så. Herover til. Se, der skulle man lige lave en ændring for det. Virkede, hvis det virker nu. Ja, det virker. Så skal vi ind i den. Så skal vi lige hoppe der sådan en der. Sådan den. Og så skal vi her lave en igen. Sådan der. Lave en ændring. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Hvor mange var der her? Der var 1, 2, der var 4. Så skal vi have 1, 2, 3, 4 og en 5. Sådan der, sådan der, og sådan der. Går vi igen. Sådan der. Sådan der. Nej, det skal vi sgu ikke gøre. Der. Slukker vi for den. Og for den. Sådan der. Og så kan man lave en her, som kører op, og så kan man lave en gang her, og så elevator ned. Man kan jo lave den højere, hvis man vil det. Man kan jo lave den så høj, man vil. Men det kommer nok til at tage lidt tid, fordi den er ikke vildt effektiv, den her elevator. Man skal bruge ret mange ting for det. Så der vi 4, 5 og en 6. Sådan der. Se om den rækker mig nok. Sådan der. Sådan der. Sådan. Sådan.
det virker stadig ikke. Hvad fanden er det nu, der er fejlet? Gør vi sådan der. Sådan der. Ændring. Sådan der, sådan der, og sådan der. Sådan. Sådan. Sådan og sådan der. Sådan der, og så er der 1, 2, 3, 4, 5. Ej, så skal vi sgu lave en til nu. Sådan der, og så. Sådan der. Så burde den være fjong. Sådan der. Sådan der, så kan man lave en gang, der sådan fører ud til den anden. Så håber jeg, at du kunne lide den her video. Husk at subscribe, like, foretrukken, hvis I gider det. Og så skriv en kommentar i kommentarboksen. Hvis I synes, den var god, så like den og skriv en god kommentar. Og lad være med at dislike, for det gider jeg ikke. Så lad være med det, og like, hvis du synes, den var god. Hvis du ikke synes, den var god, så lad være med noget. Bare lad være med at tænke på det, så gå væk fra det, og lave noget andet. Så ses vi i den næste video, jeg laver. Ses!